bil. Tak, i lige måde. Hej, det her er en helt ny og sportslig biltype. Ja, den nye Suzuki SX4 familiebil. Offroader. Familiebil? Nej, offroader. Okay, på den ene side er det en sportig familiebil med alt, hvad den kan trække af udstyr. På den anden side er der også en alsidig offroader. Men bare rolig, det ses ikke på prisen, at du faktisk får to biler i en. Du kan nemlig få den nye offroader. Familiebil. Fra kun 180.000. Ja, mere behøver en familiebil, der endda også er en offroader, ikke at koste. Så få en prøvetur i den nye SX4 familiebil. Offroader. Det klarer dig meget godt, tak. I lige måde. Skal vi ikke gætte Superbusens fødselsdagstilbud? Jeg er klar, okay? Det er sådan en tyrefægter. Ja. En tornado. Og så en gris. En tornado med bacon. Ja, men det er godt en tyrefægter, der hedder en tornado. Slut, der er en tornado. Kæmpe premium tornado med bacon. 2 styk i alt 400 gram for kun 69,95. Og kun i Superbusen. Danmarks hemmelige terrorpoliti. Alt om aktionsstyrken bag anholdelserne i Vollsmose. Fokus. Ny viden. Hver uge. Krig mellem de nye danske lufthavne giver flere billige flybilletter. Stort tillæg med bilnyheder 2007. Se dem først i Fokus. Spildt noget saft. Altså, den her er ligeglad med, hvad det er. Den tager stort set alt med let skud. Biotex Oxy-effekt fjerner genstridige pletter. Peter? Hvad laver du her? Chef. Klokken er kun 6:30. Godmorgen. Har du sovet her? Ja. Og hvorfor så det, om jeg må spørge? Jamen, det er morgenstykkerne fra Kåbær. Der står, de er så lækre at vågne op til. Ja. Morgenstykker fra Kåbær. Nemme og lækre at vågne op til. Hvad anvender du mod rynker? Goodies Plus. Nivea Visage. Yella Mor! QT Plus. Diamond. And Q10 Plus. Et Q10 Plus. Millioner af kvinder har opdaget, hvordan de reducerer rynker og forhindrer dannelsen af nye. Nivea Visage Anti-Wrinkle Q10+. Verdens mest købte anti-rynkecreme. LaLandia er blevet meget, meget mere end et badeland. Det skal man nok lige vende sig til. Lige nu kan du booke lang weekend fra torsdag til søndag og få første dag til halv pris. Book nu på LaLandia.dk. Matchpoint. So you are aware of your effect on men. No one's ever asked for their money back. Are you having an affair? Of course I'm not. Don't be silly. You're never gonna leave Chloe. Maybe I will. Stop playing games with me. Hello? Who keeps calling? You're a liar! Bliver utrolig glad for den veludstyrede Getz fra 120.000 og med 3 års garanti, uanset hvor langt du kører. Hyundai tager nogen, der kan. Så er den her. Boligbogen fra Estate. 4 sider flot indbundet med alt om den perfekte bolighandel. Drømmer du om en ny bolig, så kender vi vejen. Kontakt din lokale Estate-mægler. Vi gør os nemlig umage. Nyd et øjebliks blødhed hver dag. Ny Ariel Soft med naturlige mineraler. Gør tøjet dejligt blødt, mens det vaskes.
Ja, når Tjæreborg siger opvarmet pool, så er der noget om det. Ring 70 10 17 17, eller gå ind på tjæreborg.dk. Tør hud. Glem det. Med den bedste Nivea Body Milk nogensinde, kan du vinke farvel til tør hud for altid. Den nye forbedrede formula er beriget med naturlige mineraler. Ny Nivea Body Milk. Farvel til tør hud. De har jo hverken køkken eller bad. Sig til Susie, at hun skal gå ind på nettet under håndværk. Der er altså heller ikke bredbånd. Har de ikke noget bredbånd? Jamen lige nu kan hun få bredbånd for 0 kroner i oprettelse. Man kan godt leve uden bredbånd. Maja, vi vil gerne have, at du kommer hjem lige med det samme. Vi vil ikke have, at du er sammen med sådan nogle hippier. Nu mindsker vi igen priserne på TDC Bredbånd. Prøv TDC Bredbånd for kun 199 kroner om måneden, og se om det er noget for dig. Det er uden 6 måneders bindingsperiode. Bestil nu for 0 kroner på tdc.dk. TDC. Kom nærmere. Et geni med en bold, Diego Maradona. For 20 år siden scorede han VM-historiens bedste mål. Ese gol que vuelve a ser solamente en sueño y cuando despertaste sí, uy, qué lástima, era un sueño. Helt eksklusivt har LPS mødt den gale argentiner, der altid har udfordret livet. Dice que nací con una pelota y voy a morir con una pelota. Esto es así. Sæsonpremiere på Lipo og Sport i morgen 22:40. Previously on Alliance Den. Daniel Barrington committed suicide.